Inden sidste sejlads er der pointlighed mellem Kirketerp og Balder Tobiasen, så denne sejlads er altafgørende for placeringen af guldet. Blå bane starter, men Balder Tobiasen bliver pakket ind midt på linjen. Ved topmærket runder Balder som nummer 10, og han får nu ualmindeligt svært ved at nå frem til de forreste både i den aftagende vind. Samtidig på gul bane, hvor Christian Kirketerp sejler, ser det heller ikke for godt ud for favoritten. Han runder som nummer 4. Koncentrationen og kræfterne er ved at slippe op hos flere af sejlerne, og Ida Andersen vælter helt umotiveret. Balder Tobiasen har blot sejlet sig 2 placeringer op og kommer her i mål som nummer 8. Og da der var pointlighed inden sidste sejlads, skal Christian Kirketerp blot placeres bedre for at blive Danmarksmester. Kirketerp har sejlet sig op og kommer i mål som nummer 2. Han er dermed ny Danmarksmester. Kirketerp, han sejlede rigtig godt. Han har fortjent at vinde, fordi han kan det hele. Taktisk smart og har god fart. Så. Det er jo super flot af ham. Han har vundet Danmarksmesterskabet, det er jo stort. Hvorfor var det, du ikke lige helt kom op og fik den her førsteplads? Jeg ved det, jeg fik en meget dårlig start i sidste sejlads. Og så jeg skulle lave en førsteplads. Og så tog jeg vel en chance, alt eller intet, og så blev jeg dårligt placeret. Jamen, det var sjovt nok at få noget modstand, og det var meget lige. Vi altid, når han lavede en etter, lavede jeg en etter. Når han lavede en toer, lavede jeg en toer, så det var altid spændende. Altså, når jeg kommer ind og skal lige gå i mål, så tænker jeg selvfølgelig, hvad han bliver sådan noget. Men når jeg selv skal sejle, så tænker jeg slet ikke på ham. Slet hvad min egen sejlads. Ej, jeg ved ikke, hvem der ellers skulle have vundet. Jeg kunne ikke have vundet, det ved jeg godt selv, men jeg ville godt have været højere op i hvert fald. Og nummer 1 bliver drenge. Nummer 1, hvor hedder han? Christian Kirketerp. Christian Kirketerp vil næste år sejle 29'er, og det vil Balder Tobiasen også. Han skal sejle sammen med sin bror fra Kerteminde. Det bliver altså til guld til Christian Kirketerp fra EO Sejlklub, sølv til Balder Tobiasen og bronze til August Bomholt. Stævnet er slut i Sønderborg, og næste år vil nye optimister stille op til DM.